Jeg hedder Mark, og jeg er født i Danmark, og jeg er så født i den kristne tro. Og vi har nogle traditioner hjemme, som for eksempel julen, hvor vi danser rundt om juletræet og åbner gaver op og spiser god mad. Og så er der også nytår, hvor vi fyrer krudt af og spiser noget god mad. Hvad er dit navn? Jeg hedder Maj-Britt Søndergaard. Hvad land er du født i? Jeg er født i Danmark. Og hvilken religion har du? Jeg er et af Jehovas vidner. Hvad er den største tradition i Jehovas vidner? Altså den største tradition i Jehovas vidner, det må være mindet om Jesu død. Og hvad går det så ud på? Det er, at en gang om året, det er faktisk en højtid, som Jesus har indstiftet. Okay. Og Så hvad er det er faktisk den eneste højtid, Jesus har sagt, vi skal fejre. Og det er mindet om hans død. Og hvad er det, man laver der, når man minder det? Jamen, der laver man ligesom I kan gå til nadveren og sådan noget også. Ja. Det er faktisk, hvor man nyder vinen og brødet. Okay. Ja, men siger du, det er sådan, at det kan jeg ikke bare sådan lige svare hurtigt på. Nej. Men det er altså en højtid, hvor vi minder hans død, hvor Jesus siger, at vi skal vi mindes. Ja, det kan jeg ikke lige hurtigt svare på. Undskyld. Claus Peter Hermansen. Og hvor er du født? Lyngby i København. Og hvad er din religion? Buddhisme. Og hvad er den største tradition inden for buddhisme? Det er, Et eller andet. vi har mange fester. Ja, hvad er den største? Det er at fejre Buddhas fødselsdag. Og hvad laver man der? Man sørger for at være så fredelig anlagt som muligt. Okay. Mange tak. Hvad er dit navn? Jeg hedder Miriam. Og hvor er du født? Jeg er født i Danmark. Og hvad er din religion? Jeg er jøde. Og hvad er den største tradition, når man er jøde? Den største tradition, jamen den har vi jo nok en gang om ugen. Og hvad laver man der? Der har man enten gæster, eller også så hygger man sig ligesom alle andre. Man spiser, Ja. og man siger, det hedder en bracha. Det er en bøn. Man vasker hænder, og så siger en bøn over brødet. Og vinen. Man får et glas vin. Ja. Og så spiser man dejlig mad og hygger sig med familien eller venner. Hej, jeg hedder Javagar. Jeg er født i Danmark. Jeg er hindu. Og min største tradition, det er sådan nogle nytårsfester, som vi har flere gange i træk. For eksempel, det har vi i dag. Sådan, hvor vi skal bede til vores guder og sådan vores tre guder, vores tre hellige guder. Og så laver vi nogle forskellige retter, sådan forårsruller og en slags donut og sådan. Og så vores tradition er også, at du heller ikke må klippe negle om fredagen, og du må heller ikke spise kød om fredagen. Så ja. Tak. Hej, jeg hedder Amal. Jeg er født i Jordan. Jeg er muslimer, og vores største tradition derhjemme er, at vi holder Eid og Ramadan. Så Ramadan går ud på, at man faster dagen lang, og så til sidst spiser man. Og så Eiden er allersidst, når man holder Ramadan, så holder man sådan en lille fest, hvor man med sin familie. Okay, tak.